Men rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, I får en rigtig dejlig aften alle sammen. Og værsgo, Rose. Jo, tak. Ja, jeg har jo hørt eller læst, at I har et tema omkring livsglæde. Og spørgsmålet er, om det nu også er den rette person til at tale om det. Det er måske ligesom at sætte ulven til at vokse for. Jeg blev engang for 10 år siden meget slået over noget. Vi sad en gruppe mennesker og snakkede sammen, og så skulle vi så lige gå en runde. Og så var der en, der opfordrede os til at sige, hvornår er du mest lykkelig? Hvornår var du mest lykkelig i dit liv? Jeg blev fuldstændig paf. Lykkelig? Har jeg været lykkelig? Hvornår var jeg lykkelig? Det var virkelig noget, som jeg blev meget, meget paf over. Og var sådan meget tankevækkende for mig. Og jeg ved jo også, at I arbejder noget med astrologi her på skolen. Og jeg ved ikke, om jeg har forstået det hele. Men jeg er jo fisk. Og jeg har forstået, at fisk har noget med at sige, åh, hvor er det synd for mig. Og stakkels mig. Og hvorfor skal jeg udsættes for det? Og det synes jeg passer sådan lidt på mig. Jeg synes også, at det er synd for mig og stakkels mig. Og jeg er født præcis midt i fiskens tegn. Så derfor siger jeg, hellere en midt fisk end en skidt fisk. Men i anledning af det her tema med livsglæden, så burde jeg måske også sige, hellere en glad fisk end en flad fisk. Og egentlig så kom det næsten lidt som en joke på et tidspunkt, jeg tænkte, ja, jeg kunne egentlig godt tænke mig at holde et foredrag, som skulle hedde glæden ved at dø. Jeg kan fortælle, for 2 år siden, der havde jeg overanstrengt mig så meget, så jeg blev syg. Jeg blev endda meget syg. Ikke nok med, at jeg fik blindtarmsbetændelse, men min blindtarm den sprang, og jeg gik rundt i 3 dage, man sprang blindtarmsbetændelse. Så det var jeg meget tæt på at dø, og i gamle dage var der mange, der døde af den slags ting der, ikke? Men jeg blev ikke fundet værdig til at dø, så nu må jeg slæbe mig videre i denne jammerdag. Jeg jammer mig videre. Men for I skal blive helt skuffet, når jeg nu er kommet her for at høre om livsglæde, så kan jeg da sige, at jeg har et vist teoretisk kendskab til livsglæde, og vil gerne tale lidt ud fra det. Men det er måske også en lidt, sådan lidt provokerende titel på en måde. Altså, jeg laver det så omgørs til glæden ved at leve og glæden ved at dø. Og det har mundet ud i, at jeg har fået en meget overraskende henvendelse fra en tv-kanal, som hedder Familiekanalen i Esbjerg. Og de skrev i en mail, at de har set, at jeg skulle holde et foredrag, som hedder Glæden ved at leve og glæden ved at dø. Og de arbejder sådan med familiestof, og de leverer mig det til 8 af de 9 regioner i Danmark. Så jeg tror nok, det må være et privat foretagende, som leverer noget til TV2. Og der er noget, der hedder familiekanalen.dk, hvis I vil følge med i det. Der ligger de program ud hver torsdag, og i morgen er det jo torsdag. Og der tager jeg så til Esbjerg for at blive interviewet. 28,5 minutter har de. Og det vil i hvert fald først komme i Syd- og Midtjylland, at det ikke kommer her. Men i hvert fald, så er det lovet, at det skulle komme ud på nettet. Og det kan man måske også sige, at det er godt familiestof med glæden ved at dø. Jeg mener, man ser jo tit i fjernsynet, at nogen har fået en diagnose af kræft, og nogle gange er det forkert, og nogle gange er de fået det per brev, ikke? Og så hører man også, hvordan disse menneskers liv bliver fuldstændig styrtet sammen, og de bliver fuldstændig chokeret over udsigten til at skulle dø. Selv så jeg også for nogle tid siden den her serie i DR2, som hed Sjæl og Videnskab. Og der var meget inspireret af en udsendelse, der gik på, at man tog den her problemstilling op. Kan fænomenet bevidsthed eksisterer uden for den fysiske krop? Altså hvis man er normal materialist, naturvidenskabsmand, så har man den faste overbevisning. Bevidsthed kan kun eksistere i en levende krop. Kun hvis fysiologien og åndedrættet og hele biokemien, så kan der være tale om en bevidsthed. Men når kroppen er død, så er der ingen bevidsthed. Og der var jo så netop noget med ud af kroppen oplevelser, og specielt det der nær dødsoplevelser. Jeg hæfter mig lidt ved en kvinde fra Lyngby, som fortalte om, hvordan hun havde oplevet den her nærdødsoplevelse. Og hun havde oplevet, at det var en skøn og en dejlig verden på den anden side. Jeg kan snart ikke skille alle de case stories fra hinanden, men I har sikkert også hørt mange af dem. Man oplever, at man kommer igennem en tunnel, man kommer til en lysets verden, der kommer en skytsengel og tager imod en eller et kristusvæsen, og man møder en utrolig accept og en utrolig tolerance og en utrolig kærlighed og oplever, at alt er i virkeligheden såre godt, og
nogen oplever også, at deres liv passerer revy, og men hun understregede i den grad, at efter den oplevelse, så var hun ikke bange for at dø. Hun sagde nærmest, hun så hen til at dø. Ja, ikke fordi hun ønskede her og nu at dø, men det var ikke noget, hun var bange for. Det var snarere noget, hun så hen til, fordi hun havde oplevet det. Og det var virkelig ikke noget at frygte. Altså, det var for hende en meget dejlig oplevelse. Og nu er jeg også sådan set kommet lidt op i årene, om et år bliver jeg folkepensionist. Så nu er jeg begyndt at rydde op i mine ting, så det ikke skal blive for stort arbejde for arvingerne. Men det var også lidt inspireret af hende, at hun sagde, at hun oplevede, at man kan ikke tage noget med sig. Og det har jeg tænkt så mange gange på, at man kan ikke tage noget med sig. Man går jo og spekulerer i pensionsordningen, og skal man sætte penge i fast ejendom eller hus, eller hvordan skal man sætte det i guld, eller hvad skal man sætte sine penge i, hvad skal man gøre. Derfor var det alligevel også for mig sådan en interessant tanke, som jeg arbejder lidt mere med, man kan ikke tage noget med sig. Men jeg vil jo altså gerne tale om det her med livsglæden og død ud fra Martinus' verdensglæde. Og for Martinus at se, så er liv liv, og liv kan ikke blive andet. Liv kan aldrig have været dødt, og liv kan ikke blive dødt. Liv er et evigt fænomen, som eksisterer eller findes. Og der kan man sige, der er der så stor forskel på naturvidenskaben og på åndsvidenskaben. Men for naturvidenskaben, så har universet haft en begyndelse, og livet har haft en begyndelse, og bevidsthedsfænomenet har haft en begyndelse. Martinus mener, energien har aldrig haft en begyndelse, bevidsthedsfænomenet har aldrig haft en begyndelse, livet har aldrig haft en begyndelse. Det eneste sted, jeg tror ikke engang, at naturvidenskaben selv er bevidst i det, men det eneste sted, hvor man kan blive lidt enig, det er omkring energiens konstans. Fordi man siger jo, energi kan ikke opstå af ingenting. Det er jo videnskab accepteret. Og energi kan ikke blive til ingenting. Den kan blive til friktionsvarme eller langbølge strålinger, men altså, energi kan ikke forsvinde, men det kan forvandle form. Og det vil så sige, at på en måde, så er naturvidenskaben med på, at energien er der. Altså, hvorfor findes stoffet? Hvorfor findes energien? Det er bare noget, der er der. Det er bare noget, der er der. Og det er så Martinus' evige analyse. Ja, der findes visse fænomener. De har blot en eksistens. Ubegrundet eksistens. Energien, hvorfor er den der? Det ved jeg ikke. Den er der bare. Og så går Martinus bare skridtet videre. Hvorfor findes der et bevidsthedsfænomen? Hvorfor findes liv? Det gør det bare. Der er ikke noget, der ved det. Det har altid gjort det. Men naturvidenskaben tror, at universet startede med Big Bang, og at en gang på et af hver klode, hvor der måtte være liv, så er livet opstået ved en tilfældighed. Bevidstheden er opstået ved en tilfældighed. Universet har en begyndelse. Bevidstheden har en begyndelse. Livet har en begyndelse. Så der skiller vandene altså virkelig helt alvorligt, ikke? Og videnskaben vil slet ikke gå med på, om jeg så må sige, hypoteser eller teorier eller idéer over livets evige eksistens, end af bevidsthedsfænomenet. Nå, så kan man jo så spørge naturvidenskaben, sig mig en gang, hvordan var det så, at bevidsthed opstod af noget dødt? Hvad er det lige, der sker? Hvad er det for et fænomen? Kan vi lige få forklaret den årsags-virknings-sammenhæng? Hvordan er det nu lige, et rungende dødt univers bliver til et levende univers? Hvordan er det, liv opstår noget dødt? Ja, den bedste forklaring, vi er kommet op med til dato, det er, det skyldes en tilfældighed. Men for mig er det simpelthen nul forklaring. Det forklarer absolut ingenting. Og det vil jo også være fuldstændig umuligt at forklare, at noget kan blive til ingenting. Og det er egentlig det, der ligger. Vil jeg sige, hvis man skulle have den mest basale læresætning eller udgangspunkt i Martinus' kosmologi, så er det faktisk, noget kan ikke opstå ingenting. Den danske humorist Storm Petersen er dog lidt uenig med Martinus. Han siger, at noget kan ikke opstå ingenting. Bortset fra lommeuld. Der findes lige noget, der kan opstå ingenting. Men så får livet jo altså et helt andet aspekt, hvis man går med på, at altså man kan sige grundlæggende, der findes jo to muligheder. Enten så er det med bevidsthed og liv, ligesom det er med energi. Det er bare noget, der er der. Eller så har det altså virkelig haft en begyndelse. Men det Martinus er ude på, det er, at det primære ved den enkelte væsen, det er bevidsthed. Kroppen er bare et redskab. Og hvis nu man for eksempel bare tager et eksempel med en cyklist, så kan man jo sige, at cyklen er en transportmiddel. Cyklen er et redskab, for man kan transportere sig. Men vil man gå lidt videre, så kan man jo også sige, jamen altså, hvad så med kroppen, der er cyklisten? Jamen kroppen, det er også bare et redskab, fordi der er en bevidsthed, der bruger kroppen. Og Martinus går ovenikøbet et skridt længere tilbage og siger, at der findes et evigt jeg, vores centrum for mit jeg bruger bevidsthed til det, der siger, jeg ejer bevidstheden. Og der kommer han så helt til livets kerne, man føler, jeg er, jeg eksisterer.
Jeg er jo aldrig i tvivl om en gang imellem, om jeg er Preben eller Vita, eller jeg er mig, jeg er Ole. Altså, det er jeg aldrig i tvivl om. Jeg har en meget stærk fornemmelse af, at jeg er mig, og jeg har en meget stærk centrumsfornemmelse. Og det har alle levende væsener. Og der går Martinus altså gældende, at i hvert levende væsen har et personligt jeg, som er evigt. Hvornår opstod jeg? Hvornår begyndte jeg? Hvordan kan man være begyndt af ingenting? Hvordan kan man blive til ingenting? Man har simpelthen bare altid været der. Men man kan skifte. Man kan få en ny cykel, få en ny bil, man kan også få en ny krop, man kan få et nyt redskab. Ligesom. Men selve kernen, jeg er, der eksisterer, det er det samme. Og lige sådan taler Martinus om, at vi har altså også nu et åndeligt legeme, som han kalder for evighedslegemet. Han kalder det også for skæbneelementet. Altså vi har et evigt legeme, hvor resultatet af al vores træning og øvelse i form af talentkerner og evner bliver lagret. Vi oplever så mange ting i et liv. Vi træner os og øver os og får talent og anlæg. Vi gør oplevelser og vi gør erfaringer. Og det bliver nedgemt i evighedselementet. Så kan det jo tåle, at den fysiske krop dør. Så overlever de der jo ting. Så ingen anstrengelse, ingen besvær, ingen ubehagelig oplevelse er spildt i forhold til den evige udvikling. Og specielt de smertelige oplevelser, de er jo meget værdifulde, fordi de gør, at vi kan sætte os ind i andre folks situationer, som har det svært, fordi vi selv har haft det svært. Når vi selv har lidt, får vi medlidenhed. Når vi selv har følt smerte, får vi medfølelse. Og det er det samme som humanitet og kærlighed. Og så begynder man jo at få et andet syn på det her med livet. Jeg har lige været ved at bearbejde en Martinus-artikel og sætte nogle stykker overskrifter ind. Og der skriver Martinus, hvis man er en ateistisk materialist, man er en gudløs materialist, så har man meget svært ved at se på døden som en ven. Og det synes jeg er en interessant vending, at Martinus ser døden som en ven. Og han mener, det er vidunderligt at dø, og det er dejligt at dø, hvis man er gammel og kroppen er slidt. Og hvis man er meget syg og kroppen ikke vil mere. Det er en enorm befrielse at komme ud af kroppen. Det er jo altså, nogle gange sammenligner han det jo bare med, at når det er en hele vinter, når det går med tom vintertøj, og så skinner solen, og så kommer foråret og lyset op. Nogle bruger jo, det var især Elisabeth Kübler-Ross, den tysk-svejsiske dame, som arbejdede med døden i USA. Hun brugte jo sommerfuglen og puppen som sit logo, ikke sandt, det der med, når man dør. Den fysiske verden, der er man jo faktisk ligesom klemt ind i et puppehus, og en lille snæver verden, og når man så dør, så bliver man fri. Så det er jo virkelig sådan et arketypisk symbol, tror jeg, det der med sommerfuglen og puppen, på det der med at dø og komme ind i den åndelige verden. Så det er vidunderligt at dø, og det er dejligt at dø. Og Martinus har også en anden formulering, som jeg har hæftet mig meget ved. Han siger, et hver menneske dør på det mest kærlige tidspunkt. Det er jo også lidt usædvanligt måske at forbinde døden med kærlighed. Ikke? Men et hvert menneske dør på det mest kærlige tidspunkt. Det er jo sådan set lagt en køreplan for en. Og det er jo, vi har jo truffet mange mennesker i det her liv, som vi har kendt i tidligere liv. Der er også mange, vi har kendt i andre liv, som vi ikke har mødt i det her liv. Og det er jo virkelig et meget stort mønster med skæbne, der skal passe. Og derfor dør vi alle sammen på det tidspunkt, det passer bedst ind i vores plan. Eller man kan også sige med et andet tidspunkt, at hver menneske dør på det rigtige tidspunkt. Og det er jo altid svært, hvis nogen dør, om vi så vil sige i utide, altså hvis nogen dør unge eller i deres manddoms fulde højde ved ulykker og sygdom, så synes man, det er så trist, fordi nu skal Danmark jo prøvet også at spille fodboldkamp i aften. Den skulle jeg have set, hvis jeg ikke skulle have holdt forvarm. Men det, jeg har hæftet mig ved sådan nogle fodboldkampe, det er, hvis der er en fodboldspiller, der bliver pillet ud og bliver skiftet ud med en anden, så bliver de rigtig sure over, at de ikke får lov til at spille kampen færdig. Og sådan er det jo også nogle mennesker, som er meget utilfredse med, at de skal dø af en eller anden sygdom i utide. Jeg ved, det er måske jo lige en parentes. Men Martinus nævnte i den der artikel, den hedder jo Lønkammer, og vil snart blive genoptrykt, at en materialist, en gudløs materialist, kan dog alligevel efter længere tids sindeleje blive indstillet på den åndelige verden og blive indstillet på Gud. Men selv hvis man løser en alderdom, så bliver pludselig ved en ulykke eller ved pludselig chok, så har man måske stadigvæk den samme materialistiske holdning til den, og så kommer man over i en slags mellemtilstand, hvor det kan være lidt svært at orientere sig på det åndelige plan. Så faktisk, så kan det være en fordel at få lov at være lidt syg. Hvis man er en ateistisk materialist, men er man indstillet på det åndelige, så behøver man jo ikke det. Så er man jo klar til at springe på hovedet i vandet, som jeg har sagt. Altså til at... Martinus har også i en anden bog nævnt, det er jo bog nummer 1, det hedder Menneskehedens Skæbne. Det var bare sådan en interessant detalje, han skriver.
at det er jo bedst at dø af alderdom midt af dage. Men det kan jo forekomme, at der er børn, der dør. Og det er jo ikke meningen, man skal lige tage hul på livet, og så dør børn. Men der findes jo også børn, som har en længerevarende sygdom. Og der siger han så også, at følelseslægemet, de åndelige lægemer, de bliver modnet i løbet af de der sygdomsforløb. Så det faktisk alligevel bliver relativt nemt for børnene at gå over på det åndelige plan. Og med hensyn til, at du så forklarer mig sådan så, at der er en mellemtilstand mellem den åndelige og den fysiske verden. Ja, man kan næsten sige, at døden er livets største overraskelse. Det første, man oplever, når man er død, det er, at man lever. Og de første tanker, man har, når man er død, det er dem, man havde lige før, man levede. Man kan sige, at når man dør, så bliver det slukket for de fem fysiske sanser. Og det er jo noget med at lugte og smage og høre og se og føle. Og når det bliver slukket for de fem sanser, så bliver det slukket for den fysiske verden. Hvad er det så tilbage? Jamen, så er den åndelige verden, så er tankeverdenen. Så det vil faktisk sige, når man dør, så kommer man til at leve i sin egen tankeverden og til at leve på det åndelige plan. Og der kan så være et lille minus, hvis man er meget deprimeret og ked af det, eller vred, hvis man er selvmorder og bitter og ærgerlig og skal straffe nogen med at gøre selvmord og deprimeret. Jamen det første, man oplever, når man kommer over på det åndelige plan, det er, at man er i det samme tankeklima efter døden, som man var før døden. Men det kan aldrig blive værre end de tanker, man selv havde, men Martinus er inde på. Der findes så ikke solskin og fugle, der synger og blomster osv. Der er den ydre verden, den tankeverden, man er i, og den åndelige verden, den er egentlig ikke et sted hen, den er egentlig overalt. Det er mere en bølgelængde. Ligesom hvis man havde en fjernsynsantenne, så kan man tage programmer her og der og alle vegne. Så det er mere det, at man er på en kedelig bølgelængde, og kan også komme på bølgelængde med væsener. Og hvis folk kan være stygge og vrede og onde, inden de dør, så kan de også være det efter de dør. Og det er så sådan nogen, der er, hvad man kalder på de lavere astrale planer. Og nogle gange skal man passe lidt på med at flørte med mediumisme og clairvoyance og ånden i flasken og sådan forskellige. Fordi der kan man godt komme i kontakt med nogle af de der meget ubehagelige ånder. Så det skal man ikke sådan bare gøre for fornøjelsens skyld eller hvad det er, for nysgerrighedens skyld. Men Martinus mener, at meningen med livet, det er jo i virkeligheden nydelse. Altså det handler jo her i ugen altså om livsglæde, ikke? Så meningen med livet, det er jo egentlig bare, at man skal glæde sig over livet. Der var nemlig engang en, der stillede Martinus, måske et lidt vanskeligt spørgsmål. Han spurgte, hvad er meningen med livet? Man kunne så tænke sig, hvad må der svare? Man siger, at meningen er at blive fuldkommen. Men hvad skal man så lave, når man er blevet fuldkommen? Så er det jo resten af evigheden. Hvad skal man så bruge al sin tid på? Eller sin? Så det er ligesom, at et evigt liv kan jo ikke have et slutmål. Et evigt liv må jo være noget, som hele tiden har et incitament. Altså et evigt liv, man skal jo hele tiden have noget at se hen på. Fordi hvis man nåede et slutmål, hvad så bagefter? Og så sagde Martinus, ja, men man kan jo sige, at meningen med livet er oplevelse. Meningen med livet er bare, at man skal kunne opleve noget. Og meningen med livet er altså, at man altid skal kunne opleve noget nyt. Og meningen er, at man skal kunne opleve noget, man længes, og noget, man ønsker. Og det er jo så livsloven er sådan indrettet, at man tiltrækker visse energier, og man frastøder visse energier. Og de energier, man er mæt og træt af, de energier, som man frastøder. Og de ting, man ønsker og længes efter, dem tiltrækker man. Så man er faktisk selv sådan en slags magnet af visse energier, man tiltrækker, og visse man frastøder. Og ud fra disse naturlove, så garanterer Martinus, at hvert menneske får alle sine ønsker og længsler opfyldt. Det største problem er tålmodighed. For det er ingen af os, der kommer til at dø i det her liv med alle ønsker og længsler opfyldt. Men det er jo netop det, der gør, at man gerne vil reinkarnere. Og Martinus så sådan lidt, næsten poetisk udtrykt det, uopfyldte ønsker og længsler er de tynde tråde, der forbinder den ene inkarnation med den anden. Fordi når man nu kommer over på den mest vidunderlige sommerferie, nu nævnte jeg lidt om, at man kommer over i sådan en mellemtilstand, som ligger midt imellem den fysiske og den åndelige. Men når man er fuldstændig klar til at slippe den fysiske verden, også at slippe de venner, man har på det fysiske plan, også at slippe de eventuelle børn, man har, men når man ligesom helt slipper det fysiske plan, så går man ind i de rigtige åndelige verdener. Så er det altså virkelig at komme på ferie. Den første tilstand på det åndelige plan, der er tankerne stadigvæk ved det fysiske. Så er man jo på en måde ikke rigtig i den åndelige verden. Man er rent faktisk i den åndelige verden, men tankerne er i den fysiske verden. Ikke? Og det er sådan en slags mellemtilstand. Denne mellemtilstand kan også have sine meget behagelige zoner. En paradiszone. Har man drømt om at være på Hawaii, eller have et hus i Alperne, og gå med grønne, grønt græs og nåletræer, eller
et hus med stokroser og bindingsværk på landet. Det kan man også få, så det er altså også sådan en fysisk paradiszone i mellemtilstanden. Derefter så går man ind i de højere åndelige verdener, og det er altså en ny verden, og der kan man så at sige ligesom være turist i disse åndelige verdener, og der kan man få lov at opleve de mest fantastiske og dejlige ting. Og i den første sfære, fortæller Martinus, der er de mennesker, der lytter til menneskenes bønner, der er altså skytsenglene, og de passer altså på væsenerne på de fysiske planer. Det kan godt være rigtige kristusvæsener og fuldkomne væsener. Det kan også godt være pæne og rare mennesker, som imellem to fysiske liv også har lidt skytsengel opgave. Men så går man også ind i visdomsrig intelligensverden. Man går ind i en guddommelig verden, hvor han siger, som dog en trøst til materialister, hvis man nu er en kemiker eller fysiker, eller sådan noget. Når man kommer ind i intelligensriget eller visdomsriget, så kan man få løsning på matematisk, fysisk, kemiske problemer om universet og om kemien, og man kan få lov til at se, hvordan man så at sige arbejder i guddoms værksted, eller i guddoms arkitektkontor, eller der er de mest fantastiske og utrolige oplevelser at få i de åndelige verdener. Martinus siger så til sidst, så slutter det af med, at man virkelig resumerer. Ikke bare det sidste liv, men typisk 3-4 liv tilbage. Så lever man i erindringer, der får lov til at... Så behøver man ikke at gå til klærvariant og betale 800 kroner for at få vide, hvad man har været i tidligere liv. Så er det helt gratis. Og der kan man så få lov til at være i den tilstand lige så lang tid, man vil. Og så er det sidste altså. Så er man midt af den åndelige verden. Man er midt af det. Og så har man lyst til at komme igen. For det var det, jeg kom fra, at hvorfor i alverden vil man inkarnere igen, når man kan komme over den der åndelige verden. Men der findes nogle ønsker, som kun kan opfyldes i den fysiske verden. Jeg har set så mange Hollywood-film om skytsengle, som forelsker sig i nogen nede på de fysiske plan, ikke? De vil ned og have den kødelige lyst, eller hvad det er. Så er de jo nødt til at komme ned på de fysiske plan, inden at blive født, eller besætte en krop, eller sådan. Altså, jeg nævner bare sådan ligesom et kuriøst eksempel på, at altså, der findes visse ønsker. Dem kan man ikke få opfyldt på det åndelige plan, fordi man har levet i den fysiske verden, og man er inde på en løbebane i den fysiske verden, hvor man har ønsker længst efter at perfektionere sig og gøre nogle ting der i den fysiske verden. Så derfor vil man alligevel gerne tilbage til den fysiske verden, fordi man har nogle projekter i gang. Man har jo en livsbane, eller man har jo nogle forløb. Hvis man gerne for eksempel vil være virtuos, geni i guitarspil eller klaverspil, eller så siger Martinus, det kan godt tage 3-4 liv. Og så skal man ovenikøbet bruge hovedparten af sit liv på at blive det, så man kan jo godt være i nogle forløb, som er uafsluttet, og man gerne vil ned og fortsætte. Så efter, man får lov at være lige så langt, til man vil i det åndelige verden. Man bliver ikke sparket ud. Det er ikke nogen, der står med stopuret. Nå, nu må du være for længe i den åndelige verden. Så det ud. Det er efter magnetisk princip, tiltrækning og frastødning, og det er også efter princip sult og mættet. Og når man er mæt af den åndelige verden, og specielt når man får lov til at huske 3-4 liv tilbage, så begynder man jo at spore sig ind på det fysiske. Og hvor var det min, så at sige, min livsbane, min livsplan blev afbrudt, så længe man meget efter at komme ned for at fortsætte. Men det her, som jeg skal ind på, med glæden ved livet, det er altså, at meningen med livet er faktisk bare nydelse. Vi skal nyde livet. Vi skal glæde os over livet. Meningen med livet er i hvert fald oplevelse. Der er ikke nogen højere mening. Jamen altså, hvorfor lever man? Man lever livet for at opleve. Og jeg har hæftet mig meget ved Liza Minnelli. Jeg så den der film, der hedder Cabaret. Og en af de helt store slager der, det er Life is a Cabaret. Og det bliver en evergreen, og det er altså, de fleste kender den og kan synge den. Og Martinus mener, hvis selv altså en sang eller en slager, hvis den rammer en evig sandhed, hvis den rammer en kosmisk lov, eller rammer en naturlov, så har det meget nemt ved at blive en klassiker, ikke? Og det vil jeg sige, det er det faktisk. Life is a cabaret. Martinus har også skrevet en lille artikel, eller hvor han kalder livets teater, ikke? Og netop det, ja, hvorfor jeg nævner det, det er life is a cabaret. Livet er altså teater. Meningen ved livet er underholdning. Vi skal simpelthen blive underholdt og prøve at nyde det bedst muligt. Martinus, det er også en lille parentes, jeg vil komme med. Han har været inde på jordkloden af levende væsen. Den snor jo rundt om sig selv, og den slår rundt om jordkloden. Det må jo være meget monotont. Og jeg tror også, han sagt, at ja, leveren og nyrerne er levende celler, cellerne er de levende celler. Det kan jo være svært at finde ud af, hvad fornøjelse de kan have ved at leve. Men, siger han, hvis bare de kan opleve behag, så er det jo guddommeligt. Så er det jo i den skønste orden. Ikke? Så man skal ikke sådan undre sig, hvorfor lever de, og hvorfor lever de. Hvis bare et levende væsen kan føle behag, jamen, så er det dejligt og guddommeligt.
Og det er altså den garanti. Et hver ønske, en hver længsel går i opfyldelse. Vi skal bare lige have tålmodighed. Vi kan ikke nå det hele det her. Men jeg synes da også, at man lige sænker skuldrene. Det kommer alt sammen, fordi det kan det ikke. Magnet og elektricitet, det følger usvigeligt bestemte love, og det gør det også. Så det er jo dejlige udsigter, at alle ønsker længsler. Men hvordan kan det så være, at livet er sådan en jammerdag, hvor det er så svært med alle de her problemer og sygdomme osv.? Jamen altså, i det filosofiske perspektiv, så forklarer Martinus, der findes et kontrastprincip. Der må være noget at opleve. Man kan ikke skrive med sort skrift på hvidt papir. Der må være varme og kulde og lys og mørke og kærlighed og egoisme. Altså, Martinus mener, det er umuligt at føle sig lykkelig, som ikke har været ulykkelig. Hvordan kan jeg vide, at jeg er glad? Hvis jeg altid har været glad og aldrig oplever andet end glad, så vidste jeg ikke engang, så bliver man lidt hjemmeblind eller sådan noget. Men hvis man bare er ked af det, så ved man, nu er jeg ked af det, fordi jeg har været glad, eller nu er jeg glad, fordi jeg har været ked af det. Nu er jeg veludvildt, fordi jeg har været træt. Så filosofisk set, så er kontrasterne vigtige. Og Martinus har argumenteret for, at dette univers, som vi lever i, kan ikke på nogen tænkelig måde være bedre indrettet, end det er. Men jeg vil gerne bede jer om til pausen at overveje, hvis I nu var Gud, hvad ville I så forbedre ved universet? Der var måske nok lige et par ting, man kunne have lyst til at lave op på. Men samtlige forslag går næsten altid på det samme. Man vil udrydde noget af mørket og ulykken. Noget af det ubehagelige. Og så er der så, Martinus siger, ja, men altså, hvis nu man kunne fjerne 30% af ulykken, så ville man faktisk samtidig også fjerne 30% af lykken. Hvis man kan blive rigtig, rigtig ulykkelig, så kan man blive rigtig, rigtig lykkelig. Hvis bare man kan blive en lille smule lykkelig, så vil man også kun kunne blive en lille smule lykkelig. Så på den måde er det nødvendigt. Men på den korte bane, så har jo altså smerten og lidelsen en meget speciel funktion. Hvis man føler smerte, får man medfølelse. Hvis man selv har lidt, får man medlidenhed. Det giver humanitet og kærlighed. Så på den korte bane, så er der altså en mening. Vi er ved at blive forvandlet fra grusomme, egoistiske dyr til kærlige Kristusvæsen. Vi skal blive levende væsener, som får gudebevidsthed. Vi skal blive ligesom, så at sige, den kristne Gud, almægtig, alle kærlige og alle vis, ikke sandt? Men vi er nu halvt dyr og halvt menneske. Vi er en slags sfinksvæsener, ikke? Men hvem vil ikke gerne tænke at være Kristusvæsen, som alle mennesker elsker? Og uanset hvor man kom, spredte man kun lys, lykke, glæde, velsignelse og helbredelse. Tænk at være sådan et væsen. Det må da være fantastisk. Ja, det vil vi alle sammen få vej til, og man kan ikke studere sig til det. Det skal erfares. Følelser skal føles. Man skal opleve livet i det sandt. Og der er det så altså, der er ingen vej ud om det. Skal man udvikle sit følelseslæme, som Martinus talte om, som også er et kærlighedslæme, så må man gå erfaringsvej, man må gå følelsernes vej. Vil man udvikle sin intelligens, så kan man læse bøger, der er skrevet på basis af intelligens. Så kan man læse kemi og matematik og fysik og man kan spille skak og gå op i økonomi og business, og der er mange muligheder for at udvikle sin intelligens. Det kan studeres, men det kan det andet altså ikke. Og så forklarer Martinus også, at enhver energi, man sender ud, den kommer tilbage. Og i tusinder, i millioner af år har vi været egoistiske dyr, så der er nok af egoistiske handlinger, der giver karma. Og vi har også været egoistiske mennesker, så det står næsten i kø, alt det karma der. Ikke? Så de fejl, vi har påført andre, får vi selv lov til at opleve. Men når vi ikke selv længere minder og gør en fejl. Hvorfor skal jeg så have lidelser på det punkt? Så er det jo meningsløst. Og det forsikrer Martinus også. Det er mening med alt. Vi får ikke mere lidelse end det nødvendigt. Og hvis vi bliver udsat for en lidelse, så er det fordi, det er absolut nødvendigt, for at vi kan komme videre i vores udvikling. Men der kan være nogen, de kan ikke slå andet menneske ihjel, de kan ikke stjæle, de kan ikke lyve, de kan ikke gøre et eller andet. Hvorfor i alverden skulle du så have lidelse på det område? De kan ikke gøre fejl. Så vil livet jo være sadistisk. Så vil livet jo være en torturanstalt. Så mener Martin, så vil Gud jo være en sadist. Men det kan jo ikke passe. Men når man så er færdig med nogle bevidstes sider, så er man ufærdig på nogle andre. Så livet, når vi kommer ind i det her mørke, så er det fordi, vi selv har været meget egoistiske. Og ja, altså i dag, så kører man jo efter markedsøkonomien, og vi har et liberalt samfund, og vi har forretningsprincip, som gør, at man på lovlig vis kan blive mange millionærer og mange milliardærer. Man kan på den måde tilegne sig værdien af andres arbejde,
uden selv at arbejde. Man kan faktisk på en måde stjæle andres livstimer. Fordi man får så enorme værdier, så det svarer til 100 menneskers livsværk eller 1000 menneskers livsværk. Og det er lovligt i dag. Så vores økonomiske system er sådan halvvejs efter djungleloven, at man må godt narre de andre, bare det inden for lovens rammer, så gør det ikke noget, man udnytter de andre. Og mennesker, som er meget materialistiske, ateistiske, de får lov til at blive rige. De kan måske få 2-3 inkarnationer, hvor de er meget rige osv. Men når de har beriget sig på andre menneskers bekostning, man har måske været en rig herre, man er en rig købmand, og man har omtrent haft slaver, galejslaver, eller trælle, eller livegne bønder, eller altså, der er virkelig mange mennesker, der må knokle på. Det giver jo også en karma, ikke sandt? Så man kan få lov til at opleve det. Men så kommer man også selv til at opleve at blive lidt underbetalt, og ikke få værdien af det arbejde, man præsterer. Så hvorfor skulle man glæde sig over livet? Jamen, det er jo der, hvor man kan begynde at være glad og tilfreds med smerten og lidelsen og problemerne og sygdommen. Ikke? For det, der dræber, så at sige, al glæde ved livet, det mest almindelige tankefejl, der dræber livsglæden, det er altså martyrier, som jeg lader op med de her stakkels fisk der. Hvor er det synd for mig? Og jeg har snakket med mennesker, som er terapeuter af forskellige art. Flere siger, at 90% af dem, der kommer, de lider af offertænkning. De forklarer, at de bliver uretfærdigt behandlet af deres ægtefælle, af deres chef, af systemet, eller de har uretfærdigt kommet ud fra en billykke, de har fået en fejloperation på hospitalet, en fejlmedicinering. Det er altid, mine forældre gav mig aldrig chance, mine forældre har ødelagt mig. Altså, det er meget almindeligt, at man giver de andre skylden for det. Og det er jo sådan set logisk, hvis man har et materialistisk livssyn. Set med de fysiske øjne, så er det jo spritbilisten, der er skyld i, at jeg bliver kørt ned. Det er min datter, der er narkoman, eller min søn, der er alkohol, eller konen, som er det, og min chef, altså, og det er systemet, og det er værd skyld, altså. Men altså, det er, hvad Martinus kalder for martyriumstanker. Det kommer vel oprindeligt fra de kristne martyrer. De blev korsfæstet, fordi de troede på Jesus eller Gud. De har ikke gjort noget forkert. Og det er det billede, man gerne vil have af sig selv. Jeg har ikke gjort noget forkert. Min mand, min kone, systemet, værd og spritbilisten og lægen, det er dem, der er skyld i mine problemer. Det dræber al livsglæde. Så kan man ikke føle glæde ved livet. Man kan ikke føle glæde ved at være til. Fordi man bliver faktisk pint og plaget i denne verden, når man skal udsættes for alle disse uhyreligheder. Og Martinus er lidt berømt for et brev. Det er svar på et brev til en syg ven, som har været publiceret i Martinus Instituts blad, der hedder Kosmos. Fordi der var en medarbejder, der synes, det brev var så godt, så skal man bare kære herinde ind i stedet for at skrive navnet på. Men der forklarer han jo så virkelig, Martinus, at det er jo ikke min opgave at helbrede dem, eller så det kan jeg ikke have med at gøre. Det er et forhold mellem dig og livet, det er et forhold mellem dig og guddom. Men jeg kan måske give dig nogle gode råd, så man eventuelt kan takle, ikke Martinus ord, takle, men så man kan takle sin skæbne på en anden måde. Og det første, som Martinus betoner, og den der understreger, det er, hvis man siger, jeg er selv årsag til min skæbne. Så vender livskraften og livsglæde og livsmod tilbage. Det er så vigtigt et skridt at tage ansvar for sin egen skæbne. Hvis man siger, at det er hans og hendes skyld, hold op med det og lad være med det, så prøver man jo på at lave om på de andre. Men på et vist tidspunkt så opdager man, at man kan ikke ændre de andres bevidsthed. I kan derimod godt ændre din egen bevidsthed, men hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? For jeg har jo ikke gjort noget forkert. Det er jo de andre, der gør noget forkert. Og der er det jo så, at Martinus siger, nej, man kan ikke forandre verden, men man kan forandre sig selv. Og det er altså virkelig et stort vendepunkt, når man kommer dertil. Og glemme, at lægen gjorde sådan, og den gjorde sådan. Det, der sker, det er altid det rigtige og det bedste. Og jeg er selv den dybeste årsag til alt. Selv ulykker og fejl og sådan noget, det er mit eget, der kommer tilbage. Men det er ikke en hævemaskine. Det er en kærlig belæring. Det er Guds pædagogik for at omdanne os til gode væsener. Og de sagde, det er jo meget smukt udtrykt i Bibelen med, hvor man lader Gud sige, lad os gøre et menneske i vort billede efter vores lignelse. Det er faktisk meningen med hele den fysiske verden. Det er meningen med mineralerne, planterne, dyrene, menneskene,
Hele striben er på vej til at blive ligesom Gud. Vi skal blive rigtige mennesker i Guds billede. Vi skal blive som Buddha. Vi skal blive som Jesus. Vi er altså i smeltedigen. Vi er ved at blive modelleret og ved at blive omdannet. Jamen, hvad er det så for nogle skaberedskaber, som livet bruger? Livet bruger karmaloven. Livet bruger skæbneloven. Det, vi har sendt ud, kommer tilbage. Og det, man skal tænke på, når man oplever smerte og lidelse, det er ikke selve smerten og lidelsen, men det er den virkning, det har. Hvilken virkning har smerten? Hvilken effekt har smerten? Den gør os medfølgende. Den gør os medlidende. Og det er det, man skal holde sig for øje, når man sig selv er i smerte og lidelse. Hvordan skal jeg håndtere det her? Så siger man, tak. Tak for smerten. Tak for lidelsen. Tak. Nu er jeg kommet et skridt nærmere Kristusstandet. Og nu overdriver jeg måske lidt. Men altså, det der er pointen, det er, at man faktisk skal blive bevidst i universets skabemetode, i livets skabemetode, i Guds skabemetode, og komme til at føle, der er ikke noget som helst forkert i mit liv. Alt i mit liv, det er til det bedste. Og så kan man finde de mest smertelige og de mest ulidelige tilfælde. Og så kan man så med analyserne sige, det var alligevel det bedste, der kunne ske for mig. Det har virkelig gjort. Der har jeg rykket mig. Det har givet mig medfølelse. Det har givet mig medlidende. Det har været med til at forvandle mig. Og Martinus har jo i forbindelse med Jesus brugt begrebet mental suverænitet. Det er et udviklingstrin, som er meget højt. Og man kan ikke bare bestemme sig for, nu vil jeg være mental suveræn. Men man kan udvikle sig frem til det. Og det vil sige, at man kan tage alle livets tilskillelser med ro og harmoni i sjælen og reagere med kærlighed. Selv 9 timers tortur før korsfæstelsen og den mest smertefulde død på korset bragte ikke Jesus ud alligevel. Og han bad for sine bødler, ikke? Det er mental suverænitet. Bare en, gå ikke foran mig i køen på posthus eller hvor man nu er, så bliver man jo lidt irriteret over det. Og Martinus siger, at det var længe inden vi kan lade os korsfæste uden at blive irriteret. Men det vi skal prøve at lære at se, det er jo så altså alt hvad det sker i livet, især det ubehagelige, det er en fordel for mig. Det er en hjælp i min udvikling. Og det er ikke en ulykke, det er ikke noget tilfældigt. Det er universet selv. Det er Gud selv, som hjælper mig frem i min udvikling. Det er altså Gud, som nu er ved at og forme mig og modellere mig. Hvis man forestiller sig, at man ligger i sygesengen, og det gør så ondt, og det er så smertefuldt. Der findes ikke noget højere eller noget mere magisk, end at rette sin bevidsthed mod guddommen. Og altså, så, ja, det lyder jo som absurd teater, men altså, man kan eventuelt i en sådan meditation takke Gud. Tak, fordi at du på denne måde vil omdanne mig til et Kristusvæsen. Tak, fordi du hjælper mig til det. Så vil man kunne komme til at overvinde og tage sine smerter på en helt anden måde. Der er en talemåde, det kan måske lyde lidt kynisk, men nogle gange siger man, det er ikke et spørgsmål om, hvordan man har det. Det er et spørgsmål om, hvordan man tager det. Og der kan man altså, med sådan et kosmisk livssyn, komme til at lære at tage det på en helt anden måde. Jeg har hørt om sådan et moderne psykologistudie, ligesom i forbindelse med Rigshospitalets traumacenter, hvor man har prøvet at finde ud af, hvordan forskellige folk reagerer på forskellige traumer, hvis man har været tortureret, eller hvis man har været kidnappet. Hvordan kommer man så over det bagefter? Og der viser det sig, at ateistiske materialister er dem, der er sværest ved at komme over det. Men folk med en stærk religiøs tro, de er nemmest ved at komme videre. Selvom det måske, man kan ikke forstå, men nogen er jo simpelthen så gammeldags troende, stærk religiøs, de siger, det er Guds vilje, det er hans vilje. Og så affinder man sig med det, men man kommer videre i livet, ikke? Men hvis man ikke har det livssyn, det er jo absurd, det er jo uretfærdigt. Hvorfor skulle det ramme mig, som er meget dårligt rustet til at komme videre? Og for mig, så er det største i hele Martinus' verdensbillede dette. At Martinus har lavet en beskrivelse af alt, hvad der eksisterer. Det evige univers, i det evige, så at sige, makrokosmos, det evige mikrokosmos. Han har en evig fortid og en evig fremtid. Alt er taget med i betragtning. Og når man så tager det hele i betragtning, så får man altså ligesom en teori om helheden. Og ved at tage alt i betragtning, så er det muligt at forsvare mørkets eksistens. At forsvare lidelsen. Altså Martinus siger, jeg har retfærdiggjort mørket, jeg har retfærdiggjort lidelsen, jeg har retfærdiggjort det onde. Fordi det er karma alt sammen, og det har en virkning
netop at blive mere human og kærlig. Og jeg møder tit i spørgetimerne, at folk er meget deprimerede over det her med at se krig og tortur og drab og bomber over folk. Og synes, jeg bliver så deprimeret af at se nyhederne. Men det, man så skal prøve at udvikle, det er faktisk sit eget personlige forhold til det levende univers. Altså, det er jo sådan lidt mere på børnestadiet, det her med trosreligioner og præster og paver og helgen og hele hierarkiet. Man skal nå frem til at få sit personlige forhold til hele livet og til universet. Og Martinus har en analyse af, at alle levende væsener er celler i guddommen. Så når jeg oplever noget i naturen, med planterne, med dyrene, med menneskene, jamen så oplever jeg på en måde Gud som en mangfoldighed, ikke? Jeg er omgivet af Gud. Gud taler til mig gennem den person og den person, gennem den hændelse og den hændelse. Men, siger Martinus, på et lidt højere trin, så kan man også komme til at opleve Gud som en enhed. Altså, man kan Gud manifestere sig som en mangfoldighed, men også som en enhed. Og det er netop det, man går ind i lønkammer og bede. Og der mener Martinus, efter det religiøse Guds forhold, med Gud fader, der sidder med langt skæg op i himlen og så videre, og så over det materialistiske stadium, hvor man bliver intelligent, at man så faktisk får et intellektuelt gudsforhold, et intellektuelt forhold til universet, så er man altså ligesom kommet op på et højere niveau. Og derved kan man også nogle gange selv med meget fine åndelige oplevelser eller kosmiske glimt komme til at opleve, at universet er levende, jordkloden er den levende væsen, at alt i virkeligheden er kærlighed forklædning. Og det er der også nogen, der har haft kosmiske glimt. Det, man troede var noget ondt, kan man opleve, måske også i forbindelse med nærdødsoplevelser, måske i forbindelse med kosmisk liv, at det i virkeligheden var kærlighed for klædning. Og netop når man siger, ser på alle de der billeder med krig og drab og alle de her ulykker, så prøver jeg jo med ud fra det, jeg har lært af Martinus at sige, det er alligevel interessant at se. Sådan skaber Gud rigtige mennesker. Altså, man skal ikke bare kigge på krigen, for den er ikke meningsløs. Den har en virkning. Krigen har en effekt. De stakler det ud over. De bliver mere humane, og de bliver mere kærlige. Det er ikke spildt. Og hvad med Tyskland? De har haft så mange krige mod franskmændene i 1800-tallet. Og 1. verdenskrig og 2. verdenskrig. Men hvordan er det nu, tyskerne har det med krigen i dag? Det ser ud som om, at de fleste er blevet vaccineret imod det, ikke? Nu ved jeg ikke, om det er de samme, men det kunne man måske formode, at det er de samme mennesker, der er inkarneret i Tyskland, ikke? Så der kan man jo se, hvad er det, der gør mennesker til pacifister? Det er, at de kan få lov til at få kriseerfaringer, ikke? Hvad er det, der gør, at mennesker holder op med at gøre det onde? Det er, at de kan få lov til at opleve det onde. Så man skal ikke stoppe op ved selve det ubehagelige, men virkningen af det ubehagelige. Hvis man gerne vil være geni i at spille, så skal man øve og øve og øve og øve. Og det her med så at optræne et nyt kosmisk udsforhold. Jeg kan lige kort sige, at i kristendom, i jødedom og i islam, så har man jo det her med, at Gud har skabt verden. Og menneskene, de gør nogle gange ligesom Gud vil, og nogle gange Gud ikke vil. Men man skelner skarpt imellem Gud og Guds skabeværk. Men for Martinus, så er Gud er alt. Og alt er Gud. Der er ikke noget uden for Gud. Alt er inkluderet i guddom. Det er ligesom en anden synsvinkel, ikke? På det hele. Og det er altså også en trænings- eller en øvelsesag, at optræne et nyt kosmisk gudsforhold. Ikke? Og det er jo så, jeg tror nok, det er nok lidt nemmere, som sagt, at se, Gud er en mangfoldighed. Der taler Gud til mig igennem det menneske, og der taler Gud til mig igennem den der ulykkelse, og gennem den lusen, og gennem det kærtegn, altså, at man får det. Men det er mere, og der er det så, Jesus siger, at man skal gå ind i sit lønkammer. Og ligesom Martinus mente, det er jo ikke nødvendigvis, fordi man skal have en meditationskammer eller bønkammer. Men det er det, man skal gå ind i sin egen bevidsthed og rette bevidsthed mod universet eller mod guddommen. Og hvis jeg møder et menneske, jeg ikke kender, hvordan skal jeg så blive fortrolig med det menneske? Tja, det er gennem mange samtaler. Jo mere man taler sammen, jo mere fortrolig bliver man. Og hvis Gud, og det bliver Gud jo, det er jo sådan set meningen med det ateistiske, materialistiske sted. Gud skal blive væk. Jeg mener, den største oplevelse, man kan have, det er at få kosmiske glimt og få kosmisk bevidsthed og føle sig ét med Gud. Og føle, at jeg er et evigt væsen. Jeg kan ikke dø. Og føle, at jeg er ét med alle andre levende væsener. Og kærlighed er verdens alts grundtone. Hvorfor er det så fantastisk at skulle komme til at føle, at jeg er ét med Gud? Fordi jeg lige har prøvet at være helt afskåret fra Gud. Hvorfor skulle det være så fantastisk at føle, at jeg er ét med mennesker? Fordi jeg er været afskåret fra dem. Og der er jo en slags kulmination
i at være en ateistisk, materialistisk, ulykkelig selvmord. Man er helt sikker på, at jeg er kun min fysiske krop. Og når den dør, så er alt ude, så er det slut. Og alle mine problemer kan løses ved, at jeg gør selvmord, så er det hele slut. Det er altså, hvad kan sige, evighedstanken bliver væk, og Gud bliver væk, og på en måde så er altså intuitionen også helt væk. Men på grund af den der ulykkelige oplevelse, så kommer man i den grad til at komme til at opleve, at det er det højeste, man overhovedet kan opleve, og føle sig ét med alle andre levende væsener. Føle sig ét med det levende univers, og føle sig ét med guddommen. Så der skal man altså føre mange samtaler med guddommen. Så det her med bønden, kan man sammenligne med andre mennesker. Jeg kan jo sige, at ræk mig lige saltet, og giv mig, jeg skulle lige op for højtaleren. Men al den der kommunikation, vi har med andre mennesker, vi beder dem jo ikke om noget hele tiden. Nogle gange så snakker vi jo sammen. Sådan mener Martinus altså også med guddommen. Vi behøver jo ikke at bede om noget konstant. Man kan også samtale lidt om livet. Ikke? Og på den måde, så bliver man faktisk ven med livet, eller ven med guddommen, og godt. Og ja, det lyder jo mærkeligt, at man skulle kunne få et personligt forhold til det evige, uendelige univers. Hvordan skal forholdet til det? Men altså, det mener Martinus ved at bede at gå ind i lønkammeret. Så kan man komme der til, hvor Jesus jo åbenbart var. Fader, hvorfor har du forladt mig? Kan man tale med, til Gud som mand til mand? Og man kan også komme derhen, at man siger, min ægtefælle forstår mig ikke. Mine kollegaer forstår mig ikke. Min bøn forstår mig ikke. Men man kan træne sig op i at fremlægge sin problemstilling for guddommen. Og der kan man føle sig fortroet, forstået, og man ved, her er en, der forstår det hele og kan gennemskue det hele. Så i virkeligheden kan man til det der før nebuløse måske ligefrem føle, at det er altså det nærmeste, mest fortrolige ven, man har. Og det var en bog om Martinus som vi husker ham. Eller så var det Martinus egne erindringer. Der er lige to erindringer, der kan lige skille med. Det gør han ikke så meget. Men der siger Martinus jo et sted, at han havde et stærkt gudsforhold lige fra starten af. Og så siger han så, jeg elsker Gud så inderligt. Han siger, han er altså hele livet, jeg elsker Gud så inderligt. Og nogle gange så også med livet, så tænker han sig, hold da, man. Bare det mig, det vil sige. Jeg elsker livet så inderligt. Men det er altså også det samme, som at sige, jeg elsker Gud så inderligt. Men for at komme tilbage til livsglæden, ikke? Så er det jo altså, det der dræber livsglæde, det er utilfredsheden, det er mangel på taknemmelighed, mangel på indsigt. Men lige så snart man begynder at glæde sig over tilværelsen, man føler glæde, man føler taknemmelighed, så kommer livsglæden altså helt automatisk. Og så længe man jagter sin egen lykke for andres bekostning, så bliver man ikke lykkelig. Men hvis man skulle komme på ideen og prøve på at gøre andre lykkelige, så kommer det til helt automatisk. Og lykke er faktisk et biprodukt ved at gøre andre lykkelige. Der er nogen, der siger, at karma-ideen, det er en sovepude, og det er din karma, det er din karma, så behøver man ikke hjælpe dem. Men hvis man vender op på det og siger, du kan kun blive lykkelig ved at gøre andre lykkelige, så er karma-loven jo ikke en sovepude. Tværtimod, så skulle det jo netop begrunde. Og så kan man sige, at det hjælper ikke noget, hvis det ikke kommer fra hjertet af. Men nogle gange skal man jo krybe og kravle, før man kan gå. Så det er et acceptabelt begynderstadium at gøre noget godt mod andre for selv at få en god karma. Det kan jo se lidt egoistisk ud, men det kan jo ikke skade dem andre, de andre så meget. Hvis der er en mand, der er ved at gå igennem isen, og jeg redder ham, fordi jeg selv vil have en god karma, det gør jo ikke ham så meget, han bliver jo reddet. Så som et begynderstadium, så kan man godt gøre noget godt, bevidst, og man kan træne og øve sig i. Så efterhånden, så begynder det at gå automatisk og helt af sig selv. Og jeg har jo fornemmelse nu, at jeg også snart ved at være gået, men jeg skal lige sige jo altså så, at det Martinus koncentrerer sig om hele tiden, det er jo altså, at det centrale i det hele, det er kærlighed. Det er at være til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsener. Og det er jo så også i forbindelse med livsglæden, så er det jo altså også sådan, i det omfang, man tager andre levende væseners livsglæde, så mister man dem også selv. Man kan tage livsglæden fra andre mennesker, fra dyrene, og man kan måske også være styg ved planterne. Og sådan, men altså, det er da logisk, hvis man tager livsglæden fra andre, så gør man noget, som giver meget for livsglæde. Altså, hvis man gør noget, det er ikke noget, der opmagnetiserer livskraftbatterier. Martinus taler faktisk om, at man har sådan nogle livskraftbatterier i det her evighedselement, der bliver overbevist til. Men netop når man gerne vil gøre noget godt og forandre, så får man jo livskraften og livsglæden. Og det her med moralen og kærligheden, altså Martinus er i virkelighed en morallærer, en kærlighedslærer. Det hele centrerer hele tiden rundt omkring, er det kærligt eller er det ikke kærligt? Er det moralsk eller
af æggemor. Så det er jo altså også ligefrem en kærlighedsvidenskab, hvor han gør gældende, at den måde, som Jesus handlede på, det er faktisk en videnskabelig logisk handlemåde. Vi kan vel godt med til, hvis alle opførte sig ligesom Jesus gjorde, så var der ingen problemer i denne verden. Så levede vi i en paradisisk verden, i fred og harmoni og sundhed og velvære. Så på en måde er det jo altså, det Martinus gør, det er altså, at han viser, at det Jesus gør, det er logisk, det er videnskabeligt. Og derfor taler han jo altså også om, at det er en intellektualiseret kristendom. Det er det, der er. Og når man så er blevet tilstrækkeligt kærlig, så er det sådan, at man begynder at få de her kosmiske glimt og åndelige oplevelser. Men der er et sted, som jeg alligevel har hæftet mig lidt ved, og som jeg så vil slutte af med. Og det er så et sted, siger Martinus, længere ude i fremtiden. Så er vi jo kommet længere frem i udviklingen. Og så kommer mennesken til at få dem en god skæbne. De siger, nej, hvor er livet dejligt. Hvor har jeg et godt arbejde. Hvor har jeg nogle dejlige kollegaer. Hvor har jeg en dejlig familie. Hvor lever jeg i et godt land. Og hvor er vejret dejligt. Og de føler en lykke og en glæde og en tilfredshed ved livet. Og sådan apropos temaet her, ikke? Men det kan man sige, har man det sådan, det giver livsløst, det giver livsmod, og det giver livsglæde. Men, siger Martinus så, disse mennesker, de har ligesom en trang til at takke livet, eller hvis de har lidt mere kosmisk gudsforhold, til at takke livet, ikke? Og så siger han så, og det er begyndelsen på den kosmiske bevidsthed. Når man lever i tanker af glæde, taknemmelighed og tilfredshed med livet, så har man faktisk en bevidsthed, som er på bølgelængde med Guds bevidsthed. Så det er faktisk målet med Martinus' teorier, det er at få menneskene til at se på livet med Guds øjne. Der er noget, det er behageligt, og der er noget, det er ubehageligt. Og det, jeg prøver på at få frem i foredrag, det er, at det ubehagelige er alligevel godt, for det har formål. Så der er noget ubehageligt godt, og så er noget behageligt godt. Men det betyder jo så, at alt er såre godt. Så meningen med Martinus' teorier er, at lære menneskene at se, at alt er såre godt. Thank you.